Okay, vi har med differentialkvotienten, og vi vil gerne forklare lidt om det videre. Ja. De vil lave et eksempel med en funktion. Vores funktion hedder f af x. Er lig med x i anden. Det her, det er punktet x0, og det er her, I vil finde vores differentialkvotient. Lige her. Med trøjen. Og fordi vi har et x-koordinat, har vi selvfølgelig også et y-koordinat, som bliver kaldt fx0. Så opfinder vi et nyt punkt, der hedder x0 plus h. Det kan hjælpe os lidt, fordi når man prøver at finde sådan en tangensligning, så skal man have 2 punkter på linjen. På den rette linje. Så når vi skal finde tangenthældningen, skal vi bruge det punkt og det punkt. Vi har så opfundet det her punkt, som hedder x0 plus h, og det er vores x-koordinat sammen med det der. Og grunden til, at vi har valgt h, det er, at i 60-reglen, så står der, at h skal gå mod 0. Og imellem her skal I se, at der står et h, og det er selvfølgelig afstand mellem x0 og x0 plus h, og det er jo meget logisk, når det er, at det her så plus h, så bliver det x0 plus h. Logik. Og ifølge 60-reglen vil h altid gå mod x0, så derfor vil den bevæge sig sådan her over mod 0 og blive mindre og mindre. Ja, og når det her punkt begynder at nærme sig det her punkt mere og mere, så vil det her punkt selvfølgelig også begynde at bevæge sig tættere mod det her punkt. Og da det er en parabel, så det er jo også meget logisk, at den så vil følge den sorte linje ned til den når til den sorte punkt. Altså den her, men så bliver det sådan der. Se, nu har vi den røde linje her, og det er den, som vi rent faktisk godt kan regne ud, som er sekanten. Men det er jo ikke den, vi vil finde. Det er den blå, vi faktisk vil finde differentiel koefficienten af. Første trin i 3-trinsreglen er, at vi skal finde vores delta f, og det gør vi ved at sige det der punkt minus det der punkt. Ja, og vi har så været nødt til at skifte lokale, så det er derfor, at det ser lidt anderledes ud, og vi rent faktisk har stadig rigtigt den her gang. Men vi fortsætter bare, hvor vi stopper. Eftersom vores funktion hedder x i anden, så kommer vores ligning så til at hedde x0 plus h i anden minus x0 i anden. Og nu skal vi bare gange parentesen ud. Og det vil sige, at vi ganger det første led i anden, plus det andet led i anden, plus det dobbelte produkt af de 2 led, minus x0 i anden. Så vi så kan se på tegningen her, vil de her 2 gå ud med hinanden. Og så vil vi kun have det her stående. H i anden plus 2x0 h. Så skal vi så videre til andet trin, hvor vi så skal finde a, som er hældningen. Og det gør man ved at sige y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og vi har jo allerede fundet y2 minus y1, og det var så vores delta f. Og delta betyder jo så forskellen, og det er jo forskellen mellem de her 2. Og vi har også vores x2 minus x1, som er vores h-værdi. Så den kommer bare til at hedde delta f divideret med h. Det vi så har her, det er hældningen fra den røde linje, som er sekanten. Det vil sige vores hjælppunkt og vores nulpunkt. Og det kan vi så tillade os at skrive ned som en linje her. Det vil så sige. Okay. Og vores delta f var så h i anden plus 2x 0h. Det er en lortetus.
over h. Nu kan vi så se, at h er i alle leddene, så derfor kan vi sætte den uden for en parentes. Så vi siger h h plus 2x 0. Og så går de her to med hinanden. Det vil sige, at hældningen er h plus 2x 0. Og nu er vi så nået til trin 3, som er det sidste trin. Og det er nu, vi skal finde differentialkoefficienten. Yes. Og det gør I ved, at eftersom h går mod 0, så vil punktet her bevæge sig ind mod x0, hvor den så vil ramme den blå tangent, og så vil vi have differentialkoefficienten. Det her det vil også kalde grænseværdien, hvor vi kalder den grænseværdien bliver også kaldt for lig. Yes. Og så vil vi bare komme vores hældning ind, som står her. Ja. Så det er lim til 2x, h, og lim til h plus 2x 0. Yes. Og eftersom det er differentialkoefficienten, vi regner med, så kan vi sige, f mærker x er lig med. Ja. Om der ikke er plads til. Altså det her grænseværdien, når h går til 0. Det vil sige, at når den går herned til 0, så bliver den 0. Og så kommer der kun til at stå 2x0. Altså hvis vi havde slået op i vores formsamling ved x i anden, ville der stå 2x. Det er så, hvad vi har vist her i dag.